Vi er tilbage! Oh, silhouette. I dag skal vi i natholdet. Det bliver lolleren. Ja, det bliver pisse. Sammen med Anders Breinholt, vi skal tage så meget pisse på ham. Så det er manden. Velkommen. Det kan man så sige, boys er på den igen. Så er jeg klar til bowling. Bowling? Sindssygt. Ja, det er stort, ikke? Det er en stor dag. Det er natholdet, tror jeg. Folk spørger konstant om videoer. Og ja, hvad skal jeg sige til dem? Den videre til mig. Fordi jeg vil rigtig gerne sådan... Men du ikke video? Jeg er bare sådan... Jeg bliver spurgt mindst 6 gange om dagen. Okay, og hvad gør du så? Det er sådan noget, kan du ikke lave en video til mig? Jeg magter bare ikke. Jeg elsker dig også. Og jeg magter jeg siger jo nej til videoer hele tiden. Hun er Trine. Hej Trine, mand. Ja, jeg skal se, om der er konfirmation. Så skal vi lave en til Markus. Altså, det er jo Markus, vi taler om nu. Og han er jo den mest svedigste dreng på hele planeten, så jeg håber, du får verdens bedste dag, Markus. Ja, vi vil. Olé! Hvad så? Prøv at høre, det bliver et perfekt program. Sindssygt. Ja. Det er det grinet? Ja, det er rigtig sjovt. Altså, vi er, vores humor, den er helt i top. Ja, men jeg kan godt høre det på, at det er så genialt. Klokken er nu. Hvad fanden er klokken egentlig? Den er, hvad fanden er klokken? Vi er på TV2. Og det er... Det er så skært. Det er absurd. Nå, men det er natholdet, kan vi se. Og det er uploadet hver torsdag kl. 21. Så skal man sgu egentlig bare se, hvad man har lyst. Og det skal man gøre, for det er et godt program, især med drenge. Bås ude! Der er ikke flere lakridser? Okay, er der flere lakridser, så ligger der tre. Det er jo stor pose i sig selv. Hvad? Ikke noget. Kreta? Ja. Hvad fanden betyder det? Kreta, det betyder, at man er så meget sådan... gimmer. Når man er nær, ja. Når man er nær, så her, så vil jeg godt være non-kreta. Åh. Bare tage. Yeah. Keep it slow. Her. Ja tak, det kunne være luggage. Ja. Der forstår ikke vores sprog. Han forstår ingenting. Han forstår ikke vores sprog. Han er så pille, mand. Det er en fugl. Bare tage andet fod igen. Hvor er du pille? Hvor er du kæft, mand. Hvor er du pelsen? Ja, det er godt at blive nogle lange dage på kontoret. Hvad? Hvad er din pelsmesse? Pelsmesse og kreta. Og margarita. Pelsmesse. 5, 4, 3, 2, 1. Woo! Det var en mega vild dag. Det var mega fedt at komme derop. Så vi siger, vi takker for i dag. Vi ses egentlig.